Hi, Shepti! Jeg var meget tryst derhjemme. Ja, okay, Jan, kan du lige, Jan, kan du lige træne så godt? Ja. Kan jeg sige, så er det Jan, kan jeg også gøre det? Jeg kontrollerer. Ja, det er sådan, jeg siger. Du er så en lille tykkestart, men det er Det er en konkurrenceformen i postmanden over 6-3.